Sådan behøver jeg ikke benytte dig af nogle nationale kulturelle og videnskabelige beklemmer. Så du må subscribe til kanalen. Xxsangamer.xxsken bo oy video. Jeg skal jo tage mig blokke til hver hvad. Jeg må sige, at la video kani, ka video kani shu khoy tabata ba Fortnite to Minecraft ka barasti video kani zo zo nu lam na pshin subscribe channel la kep kunu zo zo spas tane inshallah video yemiyor barewayo bu ata video kitir malav.